Må en kvindeklipning koste mere end en mandeklip? Er det i orden, at hoteller og fitnesscenter har særlige kvindeafdelinger? Skal mænd betale mere for at gå på diskotek eller swingerklubber? Og hvad med de handicappede? Skal de have egne p-muligheder, når de nu alligevel ikke bruger dem? Det handler alt sammen om ligebehandling, og ligebehandlingsnævnet har rigtig travlt for tiden. Meningsmaskinen kaster sig derfor over forskelsbehandling for, hvor lige skal vi egentlig gøres. Og velkommen til vores kritiske og meget ligeligt fordelte samfundspanel i dag, der består af Karen Vest, som er jordmor og stifter af Tværetnisk Kvindenetværk, Frans Søs Sybulski, som er erhvervspsykolog og ligestillingskonsulent, for ikke det skal være liv, Jon Steffensen, teaterdirektør på Avenue T, og ny i vores meningsmaskinepanel, Pauline Middleton, som er forfatter og coach. Allerførst, hvad er det værste eksempel, I har oplevet på forskelsbehandling selv? Pauline, du må godt begynde. Jamen, jeg havde en frokost for nylig med en mand, og han fortalte meget engageret om et netværk, han er med i, som hedder Netværk for Kunst, Kultur og Historie. Vi snakkede, og det lød enormt spændende, så sagde jeg til sidst der, der kunne jeg godt tænke mig at komme med i. Så sagde han, jamen, det er kun for mænd. Nå, sagde jeg, er du sikker på det? Ja, det er 300 år gamle netværk eller sådan noget lignende. Det er kun for mænd. Men du har ikke indbragt det for ligestillingsnævnet? Ikke nu. Ikke nu. Jo. Jamen, det er ikke så meget mellem køn, men jeg synes altid, at jeg føler det der med alder. I begge retninger kan være diskriminerende. Jeg tror, mange ældre mennesker føler sig diskrimineret på alder. Og unge mennesker kan føle nøjagtigt det samme. Så det er ikke så meget på køn. Frans? Jamen altså, jeg tror i virkeligheden både alder, synes jeg har oplevet diskrimination på, som du også snakker om, Jon. Men jeg tror også, nu i mit arbejde, der har jeg beskæftiget mig ret meget med sager, som har handlet om kvinder, der eksempelvis er blevet afskediget eller fyret i forbindelse med deres barselsorlov eller nogle andre ting. Og der synes jeg, at den slags sager, de er ganske graverende. Og der kan man sige, der har lovgivningen selvfølgelig også noget at sige i den sammenhæng. Har du selv oplevet noget i forhold til om? Jeg har selv også sådan lige følt bare en lille snært af det i forhold til noget i mit tidligere arbejde, hvor der ligesom lå lidt i kortene, at fordi at jeg nu engang var der, hvor jeg var på det tidspunkt, og så var der noget med, så holdt man ikke orlov. Så jeg tænker lidt, at det ligger lidt i kortene på forskellige måder. Men det er jo også en del af det, vi skal snakke om i dag. Det er, det er noget af det, det er til at tage og føle på, og andet, det er rigtig svært at få fat i. Karen, du er jo et sted, hvor kvinder har en helt særlig ret, må man sige. Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg har da som jordmor oplevet, at gravide er blevet sat i en fuldstændig umulig situation på arbejdet. Og hvor jeg sådan ikke har haft andre valg end at sygemelde dem. Personligt kan jeg ikke genkende. Der var faktisk en stilling, jeg engang søgte. Ikke fordi den var så meget anderledes end den, jeg havde som leder, men det var på grund af min alder, jeg ikke fik. At du ikke fik. Ja. Nu skal I høre, vi skal tage fat i tre helt konkrete eksempler i dag, som vi skal bruge noget tid på at diskutere, inden vi så tager den principielle debat om forskelsbehandling eller ligebehandling, hvis vi skal sige det sådan. Fordi det nyeste er jo, at ligebehandlingsnævnet netop har afgjort en sag, som handler om, at en dameklipning ikke må være dyrere end en mandeklip, hvilket det er hos rigtig mange frisører rundt omkring i landet. Den sag er så lige præcis i dag blevet indstævnet for domstolene af frisørernes eget frisørlavn. Det vil sige, at fremover, hvis det bliver, som nævnet har sagt, så koster det 2.500 i bøde, hvis en frisør ikke sætter prisen jævnfør mellem de to køn. Jeg synes, vi skal starte med at se klippet fra nyhederne forleden dag. Det kommer her. Marie Hove har kort hår, en slags herrefrisyre, hvis det ellers går an at sige det. Sidste år skulle hun klippes, men da hun fandt ud af, at det kostede 100 kroner mere, fordi hun er kvinde, blev hun sur. Jeg har ikke noget imod at betale mere for min klipning, hvis det er fordi, at den rent faktisk tager længere tid. Men jeg har noget med at betale mere for den, hvis det er fordi, at det er på grund af mit køn, og der er en stereotyp opfattelse af, at min klipning tager længere tid, fordi jeg er kvinde. Hun har nu fået ligebehandlingsnævnets ord for, at hun havde alt mulig grund til at føle sig trådt på. Man må nemlig ikke diskriminere på grund af køn. Her på Salon Stender i Roskilde synes de, at afgørelsen er noget pjat, og nu er vi ude i noget hårdt teknisk. Det tager som regel lidt længere tid at klippe en dame, end det gør at klippe en herre. Også selvom de har kort hår. Det er noget at gøre med den måde, man ligesom bygger fylden op omkring vivlen på damerne. Og så er der også noget med hyppigheden af mænd og kvinders besøg hos frisøren. Det kan jeg jo se på vores statistikker, at i gennemsnit så kommer herrene som regel halvanden gang oftere, end damerne gør, selvom de damer med kort hår. En statistik, altså, denne kunde kender alt til. Jeg kommer nok ofte til frisøren, min kone gør. Det gør du, helt sikkert. Kommer hver fjerde måned eller femte måned. Lige præcis. Ja.
Men Marie Hove har vundet en sejr på hele kønnets vegne. Jeg synes, det er en vigtig sag. Jeg har mødt flere, der ikke synes det, men jeg synes, det er rigtig vigtigt at være ligestilling i Danmark. På alle niveauer og inden for alle områder. Så jeg synes, det er vigtigt. Ja, hvad siger I her? Er det forskelsbehandling, når der er forskel i prisen på en herreklipning og en dameklipning? Nej. Altså, jeg kan ikke forstå. Jeg synes, det er absolut op til frisørerne selv, og der er jo også forskel i frisørpriser i det hele taget. Jeg synes, det må man lade frisørerne selv om. Og så kan kvinder jo gå derhen, hvor priserne er ligeligt fordelt mellem mænd og kvinder, ikke? Altså, det er jo det frie marked gør. Så kan man jo vælge de frisørsaloner, som har valgt at sætte prisen lige for mænd og kvinder. Og dem, der så ikke har, det kan så være, at de ingen kunder får. Og så er det det. Så kan det være, at de laver det om. Men at begynde at skulle lovgive på det område, så er der simpelthen ikke grænser for lovgivning. Og jeg tror kun, det skaber splid mellem kønnene. Og det er vi forfærdeligt på vej imod i forvejen med mange andre ting. Pauline? Ja, jeg synes, der skal være en bagatelgrænse, når man taler om de her ting. Og jeg synes, den her falder under bagatelgrænsen. Altså, som du siger, man kan frivilligt vælge at finde en anden frisør. Har hun prøvet at gå ind hos en herrefrisør og sige, ved du hvad, vil du klippe mig? Og så se, om han vil det. Altså, om det bliver kønt at se på. Men jeg tænker bare, at altså, som udgangspunkt må jeg også sige, at en ting er jo, at vi kan sidde og snakke om en episode med en frisør, men man kan sige, at den her frisør, det her frisøreksempel er måske et meget godt eksempel på en problemstilling, som måske er større. Jeg tænker, jeg er sådan set enig med dig i forhold til det der med bagatelgrænsen, for det synes jeg helt klart også er vigtigt at få snakket om. Men ude fra en mere principiel vinkel, der synes jeg faktisk, at vi måske har gang i en ret interessant debat, som jo på mange måder handler om det at være mand og kvinde, om det har så stor en betydning i nogle sammenhæng, at man bliver behandlet forskelligt. Det synes jeg som jordmor, det har. Jamen selvfølgelig, og man kan jo så diskutere, om man synes, det er rigtigt, eller man synes, det er forkert. Men udgangspunktet, det må vi forholde os til, det er at sige, jamen en ting er, at vi kan sidde og snakke om det her ligebehandlingsloven. En anden ting er, at vi må tage stilling til, at vi faktisk har en lovgivning på den her område. Ligestillingsloven, den er en del af menneskerettighedsloven, og den er en del af EU-loven, EU-retten. Og det er noget, vi har skrevet under på, og det er noget, vi faktisk er fælles om at forsøge at implementere i vores samfund. Så på den måde, synes jeg, at vi har gang i en interessant. Der er en vigtig pointe i det, du siger. Altså, det her kan vi jo grine af lidt, det her eksempel. Og nu er der jo heller ikke så mange, der har det der med 50 kroner for mænd og 70 kroner for kvinder. Det er jo de billige frisørsalonger, der er inde i kappe som det der. Men ideen er jo, at vi ikke skal begynde at arbejde med kønnet som det, der er forskellen i pris og alt muligt. Det, jeg synes efterhånden, der er vigtigt, det er, at mændene også får ligeberettelse. Altså, når det gælder adgang til børn i skilsmisse, er vi jo håbløst bagud. Børnepengene følger kvinden sådan. Kvinden kan forlange forældrebidrag fra manden, uanset hendes indtægt, osv. osv. Så der er jo andre ting, hvor vi måske skal som mænd begynde at kæmpe noget mere for ligeberettelse, hvor kvinder ligesom har taget patent på, at det er dem, der bliver diskrimineret. Hvad det selvfølgelig også er på lønning og alt muligt, det er slet ikke det. Men den går begge veje, og der har mændene ligesom bare givet op på forhånd. Næsten. Men hvis vi nu forholder os til det her konkrete eksempel, som vi jo så kan grine lidt af eller ej, er det forskelsbehandling, når der er to forskellige priser? Hvad tænker I? Nej, ikke konkret er det ikke forskelsbehandling, for det handler om noget forretningsmæssigt. Det er jo rigtigt, hvad frisøren siger. Det tager længere tid at klippe en kvinde, kort hår eller ej, name it. Det betyder ikke noget. Det tager længere tid, og det er forretningsmæssigt, ligesom nogle af de andre eksempler, vi sikkert skal snakke om et øjeblik. Men der er måske en hård teknisk pointe i det. Altså, det er den ene del, men ellers så kunne man måske forholde sig til kritikken og sige, jamen så ændrer vi vores prisstruktur, altså, så vi har en teampris. Og det vil sige, at når man sætter sig i stolen, så starter ligesom, når man træder ind i en taxa, og så siger... Hvor starter vi? Er det en aftenklip, eller er det en morgenklip? Der er sådan lidt forskellige udgangspunkt, og så kører vi. Men vi sidder og griner af det her med marketing. Men jeg mener det faktisk, når vi kan jo dykke længere ned, vi bliver jo aldrig færdige. Det her, og det man skal huske, som jeg synes er ekstremt vigtigt, at hver gang vi indfører noget, så tager vi friheden for nogle mennesker, så har det nogle bivirkninger. Vi er nødt til at tænke bivirkninger og virkninger igennem, hver gang man laver sådan et påbud eller forbud. Plus, at så skal systemet til sørge for, at loven den også jamen, bliver præcis, overholdt, det er det, og så skal siger, det behandles, og det, så man vælger nogle sine ressourcer. Ting, hvor man ligesom ikke, man har ikke har tænkt det til bund, så sige, hvad er egentlig konsekvensen? Ja, det er det. Er det sådan, at der lukker...
at der lukker frisører på grund af det her, hvor vi i den grad mangler arbejdspladser. Altså, man bliver nødt til at tænke det ud. Man kan ikke bare sige, ud, nej, det går ikke. Det er lige præcis. Hvis kvinder holder op med at blive klippet, det vil jo... Ja, så går de ud til... Jo, men det kunne man sige, kunne være den værste konsekvens, ikke? Jamen, så bliver kvinderne langhåret. Ja. Og... Men lad os prøve at kaste os over en anden sag, som netop også handler om, ikke ligestilling i forbindelse med skilsmisser, men dog mellem mænd og kvinder. Mm. Hvis I nu tænker tilbage på et hotel, der åbnede i 2011 ude på Amager, nemlig Bella Sky, der var der rigtig gang i debatten, fordi man jo havde lavet en særlig kvindeetage. Og her gik ligestillingsdebatten i selvsving. Lad os prøve at se. Hotellet Bella Sky har 20 specialindrettede værelser med lyserøde møbler, dameblade, friske blomster, Ole Henriksen-produkter og smoothie i køleskabet. Et luksusmega kun for kvinder. Den går ikke, mener ligebehandlingsnævnet, der har vurderet, at en etage kun for kvinder er imod ligebehandlingsloven. Det, som vi lægger vægt på, det er, at man fra hotellets side har valgt at sige, at det er fordi, det er mænd, så kan de ikke komme ind på den etage, den er forbeholdt kvinder. Altså med andre ord, at de bruger udelukkende kønnet som begrundelse for, at man ikke må komme ind. Administrerende direktør for Bella Sky, Arne Bang Mikkelsen, har svært ved at se diskriminationen i hotellets ekstra tilbud til kvinder. Det er rigtigt, der kan ikke komme ind på den etage, det kan der på alle andre etager. Ja, nu har nævnet så talt, men hvad tænker I? Hvad tænkte I, da I hørte det her dengang, at man lavede en særlig afdeling for kvinder? Nu var der jo også nogle rent andre ting omkring det her. Det var, at der ikke var pornofilm på værelserne, fordi kvinder ville hellere se Sex and the City, så man var pornofilmene væk. Og så var der en tryghed. Altså, man skal jo ikke tage fejl af, at der er kvinder, der er blevet overfaldet og myrdet. Det var der også på et år siden på et hotel ikke så langt derfra. Mm. Det er en tryghed. Og jeg vil sige, jeg er faktisk sammenlignet lidt, jeg er helt uenig i, selvfølgelig kan du ikke komme ind i en gruppe, der er udelukkende af mænd i. Det synes jeg er fuldstændig i orden. Og jeg ser lidt det samme her, selvfølgelig kan mænd ikke komme ind på den her hotelgang-gruppe. Det synes jeg er lige så meget i orden. Jeg synes faktisk, frisør-eksemplet, vi havde før, er langt mere til diskussion, om det egentlig er i orden at diskriminere der. At der er noget, som er mænds, og der er noget, der er kvinders. Det synes jeg er så i orden. Det handler ikke om diskrimination, det handler også om, at man har lov til at have nogle rum for sig. Mm-hmm. Er I enige i det, at man skal have nogle rum for sig, og det rum kunne for eksempel være en hotelletage? Jamen altså, jeg kan lige så tydeligt huske, at sådan umiddelbart tænkte jeg, hvad pokker meningen? Og så bagefter, da jeg så tænkte igennem, så jamen altså, jeg er jo gammel rødstrømpe, der ville vi jo heller ikke have mænd. Vi havde jo også, altså mænd var jo forbudt adgang til vores møder. Altså, det måtte de jo ikke, og min mand har en mandespiseklub, som... hvor vi bliver inviteret med en gang om året. Og jeg kan slet ikke have det dårligt på grund af... Altså, jeg kan godt sådan harmes lidt over, men et eller andet sted, når man lige træder skridt tilbage og siger, jamen det må folk der selv om. Altså, folk må der selv om. Hvis de ved det der, så er det fint. Ja, det man så undrer sig over er, at man åbner et køleskab uden bajer. Altså, så ligesom om man stereotypisk kvinder vil ikke se pornofilmer, ikke drikke bajer. Det er da noget underligt noget. Meget diskriminerende. Ja. Men faktisk så var der jo kritikere ude og sige, at ligestillingsdebatten havde nået et lavpunkt i forbindelse med diskussionen omkring Bella Sky. Jeg synes, det er så mærkeligt, at der er så mange skindiskussioner. Fordi det her med at bo på en etage, eller det, at jeg ikke kunne komme med i det der netværk, det er jo ikke noget, der har en stor konsekvens for mit liv. Men det, at jeg ikke kan måske få adgang til nogle af magtens cirkler, fordi jeg er kvinde, det er der, jeg synes, man burde sætte ind og diskutere. Fordi det er der meget mere der er behov for, at man gør noget. Det der med barselsorlov. Jo, men her så er det spørgsmålet. Du mener, at fordi du ikke hører med i den der mandeklub, det er en skindiskussion, men det er jo det, vi er alle sammen inde på. Er det det, der til syvende og sidst betyder, at der er forskel på løn, og der er forskel på... det er klart, hvis det var en universitetsklub, du ikke kunne komme med i, så ville det være et kæmpe problem. Men noget, som nogle private mennesker har sagt, skal vi ikke gå på jagttur sammen, og det skal være os fem mænd. Nej, du kan ikke komme med der. Det synes jeg er fair nok, ligesom kvinder og mænd er forment adgang til ufattelig mange kvindemiddage. Og fint med mig, jeg har ingen problemer med det. Men jeg synes bare, at diskussionen går jo på, om alle de der ting, og også det med håret, smitter af på
andre steder i vores liv, hvor det er meget mere væsentligt, om det så er barsel eller efter skilsmisse og lige adgang til børn. Det er lidt som om, at fordi man diskuterer det her, så diskuterer man det på lige niveau. Altså det der med ligestilling hos frisøren, det er på lige niveau med adgang til magtens cirkler. Ja, netop, og det er det, vi skal diskutere, om det nu er. Vi skal nuancere det, vi skal kvalificere det og sige, de her diskussioner, de foregår på det her niveau, og de her, de foregår på det her niveau. Så er der jo nogen, der skal sige, hvor går grænsen for petitesse niveauet. Ja. Jamen, men, og så er det jo igen, hvem man spørger. Ikke? Fordi jeg kunne da godt pege nogen ud, som, hvor deres petitesse-niveau langt overskred mine grænser. Ja, men som det er så, nu, så blander vi det hele sammen, så det skaber ikke nogen klar diskussion i hvert fald om nogle af de steder, hvor man kunne sætte ind for at øge ligestillingen. Men vi bliver også nødt til at se på det her som en del af en demokratisk proces. Altså, vi lever i et demokrati. Og jeg tror, at grunden til, at vi ikke får snakket særlig meget om ligestilling, og vi bevæger os på det niveau, der kunne være et skinniveau, det er jo, at det er dødsens farligt at snakke om. Mm-hmm. Og hvis det var ligegyldigt, så ville vi tale meget mere om det. Det kunne være med det dødsens farligt? Jamen, det er dødsens farligt på den måde, hvis vi åbent skulle snakke om, at det er rimeligt, at kvinder får mindre i løn fra det samme arbejde i forhold til en mand. Det tror jeg, vi ville have rigtig svært ved at sidde overhørig. Derfor er det nemmere at tage fat i et hårstrå. Min lille forsøg på at være hun, men at tage fat, altså, så er det nemmere at snakke om håret, og det er nemmere at snakke om svingerklubber, og sådan, det er nemmere at bevæge sig i den periferi. Men udgangspunktet her, det er... Men vi diskuterer da barsel enormt meget. Ja, det vil jeg sige. Og der sker jo ikke en skid. Jeg vil sige, der sker ikke en hudende skid. Undskyld mit sprog. Jo, det gør der. Der sker ikke noget. Jo, det gør altså ikke, Karen. Jamen, grunden til, at den lov ikke er gennemført, det er simpelthen fordi, at der er... som socialdemokrat, at det er fordi, der er modstand mod den. Folk vil selv have lov til at bestemme, men det er lige præcis grunden til, at der er problemer der. Det er fordi, der barselovloven bliver taget udelukkende af kvinderne, og så har det konsekvens for, hvem der får børn. Men det er jo interessant nok, fordi mændene har jo lov, men du siger, at det er kvinderne, der tager den. Hvorfor er det så lige, vi ikke har fået rykket den grænse endnu? Hvorfor er det ikke lige så legitimt? Lad os bare tage den her. Men det synes jeg så, vi skal diskutere. Fordi jeg synes, altså selvom jeg er gammel rødstrømper, jeg stadigvæk kæmper for ligestilling, så kæmper jeg for ligestilling mellem mænd og kvinder. Altså at mænd også skal have lige så meget ligestilling, som nogle kvinder har omkring familie og børn. Men mænd vil rigtig gerne tage orlov. De fleste mænd vil rigtig gerne tage orlov. Problemet er, at vi har en lovgivning lige nu, som efter min mening skævvrider hele muligheden for overhovedet at få mulighed for at forstå, hvad det vil sige at skabe en familie, og hvad det vil sige at sætte børn i verden. Fordi at vi som udgangspunkt siger, at 14 dage må være nok til at nå at komme ind i rytmen. Jeg må godt lige tale ud. Altså, man har reserveret 14 uger, det er det signalet, og så har man, man har reserveret 2 uger til faren, og så har man 14 uger til moren, og det er reserveret. Det er øremærket til de to parter. Så er der 4 uger før, og så er der resten til deling. Og jeg synes bare, når man kigger på det, 4% af de danske mænd gør brug af den her model. Og det er ikke, fordi mændene ikke vil, det er, fordi modellen er forkert. Det er, fordi modellen i udgangspunktet, den er ikke tænkt, man har ikke tænkt køn ind i det, for der er nogle massive barriere i forhold til at få mænd til at gøre brug af det. Man kan vel så sige på en anden måde, at i vores skandinaviske lande, som vi jo altid sammenligner os med, der har de fået lavet en barselsorlov til mænd, der stort set er lovpligtig. Mm-hmm. Og det er sådan, at noget lov, og nu sidder du og repræsenterer Socialdemokratiet. I har flertal sammen med SF og Enhedslisten og de Radikale. Vi prøver, I kunne bare gøre det. Og det er det, der er lidt underligt. Jamen, det er også noget med, nej, for det, det er fordi, det har for store konsekvenser. Jeg vil jo så være lidt uskyldig, men jeg er stærkt fordelt barselorlov. Ægte ligestilling vil koste på samfundet på bundlinjen. Sådan ser man det lige nu. Det kan godt være, at det vil være helt anderledes med tiden. Men lige nu gør man det ikke af mange grunde, selvom det vil være rigtig godt, at der var større barsel til mere. Altså, jeg tror, det er i hvert fald det, jeg har fået at vide, at dem, der sidder derinde og bestemmer, at i disse økonomiske så svære tider, skal man også vælge sin kampe med omhu, og man skal have tiden moden til at træffe sådan en lov, som mange føler virkelig der er... Der kunne man jo sige, at det er en rigtig godt tidspunkt, fordi der er så mange, der bliver arbejdsløse, og så har man mulighed for at omprioritere sit tidsforbrug. Jeg er fuldstændig... Men prøv at høre, hvis man vil. Den er jo ret, det er jo en spændende diskussion, men for ikke det kommer til at handle alene om barselsorlov, så lad os lige tage det tredje element i den her forskelsbehandling, og det her med, hvor lige vi skal være, som jeg godt lige vil vise jer et eksempel på. Det tredje, det handler simpelthen om...
parkeringspladser til handicappede. Og det handler simpelthen om, hvor lige vi skal gøre de handicappede i forhold til den øvrige befolkningsgruppe. Vi har lige fået en ledelinje til rigtig, rigtig mange millioner kroner for de blinde inde på Købmagergade, som de blinde ikke selv kan lide. Og samtidig så oplever mange bilister, at handicapparkeringspladserne fylder rigtig meget i gadebilledet, men der holder aldrig nogen. Lad os lige se det indslag, som vi bragte her forleden. Garsdal og hendes kolleger har i 2012 skrevet over 5.400 parkeringsbøder til bilister, der har misbrugt Københavns handicappladser. Folk er mere hensynsløse og ligeglade, og det er jo, så er de jo også ligeglade med de handicappede. Og de tænker, jamen jeg kan da godt lige snuppe handicappladser, mens jeg går ind på apoteket, eller sågar hvis de skal en tur ud og shoppe. Kjell Lindegård, der er handicappet, oplever ofte, at en bilist optager en handicapplads uden tilladelse. Ja. Mange gange, hver dag næsten. Hvordan er det? Det er ikke så sket nogle gange, når man så siger til folk, så får man fingre af dem, de er ligeglade, så det er ikke så hyggeligt. Nogen parkerer uden tilladelse, andre med falske eller gamle handicaptilladelser, men dem har parkeringsvagterne siden oktober sidste år kunnet tjekke. Jeg startede med at taste serienummeret på handicapkortet, og hvis det popper op i vores terminal, så er det et gyldigt handicapkort. Og hvis ikke, ryger der en bøde i forruden. Lad os allerførst sige, at vi sad og grinede lidt af det, men selvfølgelig er det ikke sjovt, hvis man er handicappet, og man kommer til en handicapparkeringsplads, der er taget. Men er det udtryk for hensynsløshed, som parkeringsvagten siger, eller er det i virkeligheden bare sund fornuft, at man tager den plads, der er ledig? Jeg synes, det er hensynsløst. Altså, jeg har fået bøder ved ikke at holde på en handicapplads, og så taget chancen ved at holde på noget, hvor jeg godt vidste, det var ulovligt. Jeg har det rigtig skidt. Altså, de er lavet, og det er godt, at det ikke bliver brugt hele tiden, men det er jo ikke det samme som, at så tager vi den bare. Altså, hvis det er det, der er kutumet for alt anden måde, vi handler på i vores liv, så får vi jo store problemer. For det er der en masse andet, vi kunne sammen sætte ind i stedet for et handicapparkeringsplads, og så snupper vi den bare. Der er jo ikke nogen andre. Den er skidt. Altså, jeg synes også, det er hensynsløst. Altså. Det er rigtig skidt, og jeg ser også nogen, der holder på de nummererede. Der er nogen, der har nummereret nummerplade handicappladser, og det synes jeg er så sindssygt strengt. Fordi ja. Så kommer den handicappede, eller ikke, og det er, der er jo en grund til, at man har et handicap. Det er, at man har svært ved at bevæge sig over en længere strækning. Det er ikke i orden. Og det har ikke noget med diskrimination. Altså det er ikke det. Jeg synes, vi er over en helt anden boldgade her. Her handler altså, noget menneskeligt. Jeg tror mere, at det her det er et udtryk for, at det simpelthen ikke er parkeringspladser nok. Ikke? Fordi det her er jo simpelthen opstået, fordi at København er så trængt. Ikke? Og det er fint nok, vi vil have en grønnere by. Det vil jeg også, især som cyklist. Så jeg er slet ikke inde i den her diskussion på den måde. Men det er jo opstået i de her år, fordi det er fuldstændig håbløst at bo inde i København med en bil. Mm. Så det, jeg synes, det er det, man må forholde sig til. Og hvad er det så? Jamen, så bides hestene. Det er jo præcis det, der sker her. Men hvis vi så prøver at sammenfatte, fordi vi kan være enige om, at selvfølgelig skal der være parkeringspladser til de handicappede, så var der det her med ledelinjen, der blev lagt i dyre domme ned igennem Købmagergade til de blinde. Og der kan man jo sige, altså, hvor lille skal en minoritet være, før at man skal tage et hensyn og lave for eksempel dyre løsninger. Hvad tænker I om det? Der synes jeg, at jeg undrede mig over, at kommunen siger, at det er alt for dyrt at involvere de handicappede i den beslutning. Fordi jeg har arbejdet med brugerinvolvering, og det er altså ikke særlig dyrt. Selvfølgelig koster det nogle penge, men hvis man fra starten, hver gang man skal lave noget til en gruppe med særlige behov, siger, at der skal være en brugerinvolvering, så vil man i meget højere grad få dem med på råd. Og så lad være med at spilde nogle penge på noget, som simpelthen ikke, de ikke synes fungerer godt. Altså, jeg undrer mig over, at der er så mange offentlige penge, der bliver brugt, uden man laver brugerinvolvering. Men rent principielt, hvis vi kigger på, nu har vi haft tre eksempler på forskelsbehandling. Og det har handlet om frisører, hoteller, handicappede. Vi kunne nævne rigtig mange flere ting. Hvorfor er det sådan, at vores samfund prioriterer, at vi skal være lige alle sammen så højt og et klogt? Ja, det synes jeg faktisk. Det vil jeg sige, det hele vores samfundsmodel går ud på, at jeg vil ikke bare sige lige, fordi det er jo ikke, men det er et forsøg på at skabe et aktivt samfund for alle i det her land, uanset hvilke forudsætninger vi har. Og det synes jeg, det er sundt som et værdisæt at have. Og det handler ikke så meget om kroner og øre, det her. Det handler om, at det er jo også en form for selvhjælp, hvis vi nu skal sige på, at vi arbejder også med en kæmpe form for selvhjælp og selvværd i vores liv, selvom vi har mistet ben, eller hvad pokker nu kan være. Det kan ske for os alle sammen om 2 sekunder. Ja, men jeg synes, at
det, vi bliver nødt til at inddrage økonomien i det her, fordi der er jo nogle grupper, handicaporganisationerne er vældig, vældig stærke, og alt er værd. Vi er jo et foregangsland, når det gælder handicappedes muligheder for at deltage i et fuldstændig normalt liv. Og det vil vi jo alle sammen sige ja til. Men man bliver vel også nødt til at have et økonomisk aspekt med ind i det og sige, hvor meget har vi råd til? Fordi det ved jeg i hvert fald, det der, hvis... Altså, handicappet er med, og de får deres vilje igennem. Det er jo og det, i den her sag. Hva? Altså, men der er jo ingen tvivl ved, der er jo heller ikke en. Altså, inden er jo også... Jeg tænker bare, at man vil også nødt til at skære igennem og sige, jamen, altså, en ting er for eksempel, hvis nu vi antog, at en af os her under bordet eksempelvis blev meget syge af en eller anden sygdom, som var lidt sjældent, og så måtte vi bare forholde os til, at den medicin, som vi skulle have... Den var så sjældent, så det blev der altså ikke... Det kunne man ikke rigtig... Altså, det var simpelthen for dyrt i forhold til... Jeg kan huske, da de første AIDS-patienter, de skulle behandles, der snakkede man jo også meget om, hvor dyr medicinen var, sklerosemedicin osv. Jeg synes som udgangspunkt, det som Jon er inde på, altså det er rigtig vigtigt, at vi etablerer et samfund, som er i stand til at inkludere og tage stilling til, at det er mennesker, vi snakker om, og ikke køn, og ikke hudfarve, og ikke det der alder. Det er der ingen, der er uenig. Jeg forstår ikke, når vi begynder at snakke økonomi. Jo, det gør jeg. Ved du hvad? Det synes jeg er relevant at snakke økonomi. Om 100 år er prisen glemt. Og hvis vi begynder at snakke økonomi i alt nu, om 10 år, så man siger, hvor var det godt, vi træffede de løsninger. Men jeg synes, du er ved at bombe tilbage ved at snakke økonomi hele tiden. Det vi hele tiden har været dygtige til, det er at sige, at der er nogle ting, der er væsentligere end penge. Og det er det, der gør, at Danmark er så rigtig i dag. Jamen, pengene er der, selvfølgelig er det der det. Vi skal have del 2 i det her program. Vi må have en del 2, fordi så tror jeg faktisk, jeg må sætte et punktum her. I morgen der har faktisk politikerne på besøg her i meningsmaskinen. Det kunne være, at vi så skulle stille spørgsmål videre til politikerne. Ja. Om ikke andet, så er det i hvert fald private og offentlige hospitaler, vi kommer til at diskutere i morgen. Så tak til samfundspanelet i dag, og tak til jer, der sad og så med.